Velkommen til Le Soleil, et pragtfuldt cafésted i hjertet af Kalundborg. Her færdes mange forskellige mennesker, blandt andet de ældre, som kommer her tit for at nyde en lille kop kaffe og en kage. Den yngre del af befolkningen bestiller primært croissanter og sandwich. Jeg vil nu lige gå hen og tage en snak med indehaver Nete, som har drevet stedet siden 2003, hvor hun straks gjorde det til en kæmpe succes. Hej Nete, kan du prøve at give en beskrivelse af, hvor meget I selv laver af maden, når I får de råvarerne fra jeres leverandører? Det der er med vores varer, når vi får dem hjem, det er, at vi får en masse varer hjem på frost, som skal bages, steges, bacon, kylling, brød, der skal tages op og bages. Så det er en lang proces, hvor vi laver f.eks. en klopsandwich, så folk kommer hernede og får meget. Der er en 5-7 ting, der skal forarbejdes, før vi kan lave sådan en. Og det vil sige, at vi skal stege kyllingen, vi skal stege bacon, vi skal skære agurk, tomat, løg ud, skære salat ud. Dressing på er færdig, men bare hælder op. Så det er sådan en proces, hvor man skal være klar for, at hele varen går fra produktion og så ud til kunden. Jeg siger mange tak til Nete Nielsen, og vil nu prøve at gå ind for at finde nogle kunder, som har lyst til at svare på et par spørgsmål. Spørgsmål? Ja, selvfølgelig. Hvad synes I om maden her på Le Soleil? Det er kanon! Ja. Det er helt godt. Jeg kan se, jeg bestilte den i. Den er rigtig god. og fedtfattig. Rigtig fedtfattig. Hvor mange stjerner vil I give stedet? Lige Fra 1 til 5? 4 dage på grund af, at det er næsten ikke kommet noget is i glasset. 4 det er meget større, end det plejer. Men normalt vil jeg give den 4,5. Fordi god service og god mad. Ja. Og den halve, det er kun på grund af, at det er for dyre priser. Det er for mange rødbeder. Så for dyre priser, men ellers vil de have fået et klart 5-tal. Det er okay. Ja, det giver jeg da ret i. Ja, men jeg er sulten. Ja, det er godt at se. Hej hej. Undskyld, må jeg stille dig et par spørgsmål? Ja, selvfølgelig. Bare på plads. Hvor tit spiser du her på Le Soleil? Det er blevet til et par gange om ugen, tror jeg. Jeg forstår det godt. Det er virkelig et pragtfuldt sted. Det er det i hvert fald. Og især når det er sommer, fordi i byen, der kommer der stole og borde udenfor, og der er levende musik, og folk sidder og snakker, og det er bare så hyggeligt. Det lyder også meget hyggeligt. Hvad bestiller du sådan oftest, når du er herinde? Det er nok en croissant, eller også så er det en klopsandwich, tror jeg. Ja. Hvor mange stjerner vil du give stedet her fra 1 til 5? Helt klart 5, fordi at det er bare et skønt sted. Jeg elsker at være her. Og som en lille slutkommentar kan jeg så her tilføje, at Le Soleil har fået Fødevarestyrelsens glade smiley 5 år i træk. Det vil altså sige alle 5 år, som stedet her har eksisteret. Men nu du er her, så synes jeg da lige, du skulle smage på varerne. Nej, hvor lækkert. Ja. Det er virkelig godt. Ja, det smager rigtig godt. 5 stjerner også herfra.